Jamen, jeg stod for den workshop med sundhedsteknologi, og jeg tror, at på de 5 borde, vi havde, der kom der omkring godt 40 konkrete forslag og løsninger på bordet. Folk snakkede meget om enkelte ting, også meget omkring at anvende den teknologi, der allerede findes. For eksempel at lave en intelligent seng, der, når man står op, så kan den tænde for lyset for eksempel, eller den kan sænke sig automatisk, så det er nemmere at stå ud af sengen. Der blev også snakket om, at man kunne lave et ledelys, der kunne tænde om natten, hvis man skulle på toilettet, som så kunne vise vej hen til toilettet. Så var der også noget mere med, at man skulle prøve at lave en minicomputer til medicinhåndtering, altså en form for pilleæske, man kan åbne, og hvor der så er lys, og man kan dosere den der medicin, hvad for noget man skal tage. Så det var faktisk rigtig spændende, nogle af de ting der. Nogle af de mere kreative, det var jo i forbindelse med faldulykker og forebygge dem, at man lavede sådan en form for hoftebeskytter med airbag-funktion i, sådan der kunne slå ud, hvis man var ved at falde.